Sådan der, så vil jeg gerne sige officielt velkommen til dagens webinar om communities, hvor vi skal grave lidt dybere ned i communities, end vi plejer at gøre. Flere af jer var sikkert med på vores webinar for nogle uger siden, hvor vi sådan lige tog overfladen om, hvad er det communities kan og så videre, og der kom en del spørgsmål ind, om ikke vi kunne gå lidt mere konkret ned i både, hvordan man sætter communityet op, importerer medlemmer, og hvordan man laver posts og så videre. Det har Kasper vist lidt af, men vi går lidt mere i detalje med det. Der kom en kommentar om, at man ikke kunne høre mig, men jeg kan se, at der bliver også svaret, at det kan andre, så jeg satser på, at min lyd virker. Der kan også nogle thumbs up rundt omkring, så det er perfekt. Ja, så det skal vi snakke om. Vi starter med, at Kasper han lige flyver op i helikopteren og lige tager turen igennem communities en gang mere for Prins Knud, og så hopper vi ned i noget mere konkret demo derefter. Så jeg sender den over til dig, Kasper. Tak skal du have, Jakob. Jamen, velkommen til alle sammen. Dejligt, I kunne være med. Som Jakob siger, så kommer jeg nu til at lave en lille gennemgang af, hvad det egentlig er, communities kan være for klubben, og hvordan I kan anvende det. Og så vil Jakob gå lidt mere ned i nogle tekniske detaljer bagefter og vise helt lavpraktisk i systemet, hvordan man udfører forskellige handlinger. Men lad os starte fra begyndelsen af. I har jo alle sammen mulighed for i Golf for Business at lave banestatus og nyheder. Og det er noget, som vi kan koble både til klubbens hjemmeside, klubbens Facebook-side og endda til MitGolf-appen. Men fælles for både nyheder og banestatus er, at det er noget, der går ud til alle medlemmer. Uanset hvad I skriver om, så får alle medlemmer det gennem Golf-appen og de øvrige kanaler, som I vælger at anvende. Communities er en lille smule anderledes. Communities, det er muligheden for at kreere grupper, altså forskellige segmenter, som I vælger nede i Golf-appen. Så I har simpelthen mulighed for at dele kommunikationen op, så den bliver lidt mere målrettet og kun går til præcis de personer, som skal bruge informationen. Så I har altså mulighed for at lave communities i appen. Nogle af de klassiske kunne være herreklubben og dameklubben og juniorafdelingen, eller seniorerne, eller en gruppe for alle dem, der arbejder frivilligt på klubben. Det kunne være meget apropos lige nu. Begynderhold, der er snart golfens dag. Der kommer en masse nybegyndere. I kunne oprette et begynderhold, hvor alle nybegynderne kommer ind i den samme gruppe, og I så har mulighed for at holde kommunikationen inde i de grupper. Og det, som er lidt genialt med communities, det er, hvis I laver banestatus eller nyheder, så er det jo envejskommunikation. Men i et community, der kan det både være tovejskommunikation og trevejskommunikation. Tovejskommunikation, det betyder, at medlemmerne af et given community, de kan kommentere på det opslag, som community admin eller community manageren laver i gruppen. Jakob kommer tilbage til lidt senere omkring de her community manager og admins. Men de kan sende et post ud, og så kan medlemmerne kommentere på det. Det kunne for eksempel være Broen i juniorgruppen, der skriver: hej alle sammen, vi skal have en lille test til træning i aften. Vil I lige være søde og melde ind her, om I kan deltage eller ikke kan deltage? Og så kan juniorerne svare Broen lynhurtigt, og han kan få svar og komme i gang med at sætte øvelserne op til aftens træning. Man kan også åbne op for det, jeg kalder trevejskommunikation, nemlig at medlemmerne selv kan kreere et post inde i en gruppe. Så forestil jer i herregruppen, udover at community admin og community manager kan skrive til alle herrerne sådan på vegne af herreklubben, så kan Jens Peter også lave et opslag i herregruppen og skrive: hej, jeg arbejder hjemmefra i dag. Er der nogen, der vil med ud og spille 9 huller kl. 15? Og så får alle medlemmerne af herregruppen en besked på deres telefon og kan svare Jens Peter, at det vil de faktisk gerne, for de har fin tid i dag. Så det er også en måde ligesom at skabe engagement mellem medlemmerne. Og forestil jer i den der nybegyndergruppe, at medlemmerne, altså de nye begyndere, de kan kommunikere internt og finde hinanden, når de skal ud og spille på banen, og finde en begynderhjælper, når de skal ud og spille på banen. Det tror jeg kan blive rigtig, rigtig godt for medlemsretention. I kan lave så mange communities, I ønsker, så der er ikke nogen begrænsning på, at man har maks 5. Eller hvis man har communities-modulet, så kan man lave alle dem, man vil. Og vi kommer tilbage med nogle flere konkrete eksempler fra golfklubber, hvordan de anvender det en lille smule senere i præsentationen. Et community kan have 3 forskellige sådan tilgang eller muligheder for tilgang for medlemmerne, så de kan være åbne, så alle medlemmer i appen bare kan gå ind og melde sig på. Det kan jo for eksempel være et medlemsforum, så kan man bare gå ind og melde sig på, og så er man en del af medlemsforum. De kan også være private, så man skal have en PIN-kode af admin, eller man skal have en invitation af admin.
så ser den ud som det her, hvor der kommer sådan et lille privat logo på, og så skal man altså taste en pin-kode for at komme ind, hvis ikke man er blevet inviteret. Det kunne for eksempel være en herreklub, der siger, at det er faktisk kun for herreklubbens medlemmer det her, så vi sender kun pin-koden til herreklubben, eller inviterer de medlemmer, der skal være med i herreklubben. Og det sidste community sådan tilgang, man kan lave, det er, at community er gemt, så man kan ikke se det i appen, medmindre man allerede er blevet inviteret til det. Så for eksempel, hvis I vil lave en intern gruppe for bestyrelsen, eller nogle udvalg, eller et eller andet, som I synes, der er ingen grund til medlemmerne kan se, at den findes, så kan man altså gøre den gemt, og så gennem en importfunktion invitere alle dem, der skal være medlem i det her community. Og det viser Jakob også lidt senere, hvordan man gør. Normalt, når I sender ud en pushbesked i Golfer-appen fra nyheder eller banestatus, så kommer den altså fra golfklubbens navn. Så for eksempel, jeg er medlem i Rold, så når jeg får en banestatus for Rold, så står der Roldskov Golfklub, banen er åben, men vi topdresser greens i dag, eller hvad end banestatus nu er. Men hvis det er en af de her communities, der sender ud, så kommer pushbeskeden ud med communities navn. Så det kunne for eksempel være herreklubben, husk at tilmelde jer fællesspisning på onsdag, I kan tilmelde jer på det her link, og så kommer pushbeskeden altså fra herreklubben, i stedet for at den kommer fra Roldskov. Og så går pushbeskeden som sagt ikke til alle medlemmer i golfklubben, men kun til de 80 herrer, som er en del af herreklubben. Jeg håber, det giver mening. Det sidste, vi lige skal snakke om, inden Jakob han får ordet, det er den her community manager-rolle. Fordi det er sådan, at til hvert enkelt community I opretter, der har I mulighed for at kreere det, vi kalder en community manager, altså en slags gruppeleder, som er den, der styrer det pågældende community. Og det kunne for eksempel være formanden for herreklubben, jamen han kan være community manager for herreklubben inde i appen. Det kan være Proen, han skal være community manager for juniorgruppen, og det kan være, at I har en frivillig, der står for at organisere de frivillige, så er den person selvfølgelig community manager for frivilliggruppen. Så I bestemmer selv, hvem der skal være manager for de forskellige grupper, men pointen er bare, at hvis man laver 10 communities, så er det ikke manageren i golfklubben, der skal være community manager for alle grupperne. Manageren vil være community admin og kan naturligvis se alle grupperne og hjælpe, men det er de enkelte gruppers community manager, der kan styre dem derude. Det er planen. Og det er her, det også kan blive smart, for eksempel med det her begyndergruppe, jeg snakkede om før. Der kan jo godt være 3 forskellige community managers i en gruppe. Så i en gruppe, hvor I har 50 nybegyndere i den, der kan I både have Proen, som kan lave indlæg i gruppen. I kan have en repræsentant fra kontoret, der kan lave indlæg, og I kan have formanden for begynderudvalget, der kan lave indlæg for eksempel. Så der ligesom er flere, der kan hjælpe de her nye begyndere med at få svar på deres spørgsmål og hjælpe dem godt ind i golfklubben. Det var en hurtig gennemgang af, hvad communities kan. Nu vil Jakob lave en lidt mere teknisk gennemgang, og så vil jeg komme tilbage med nogle konkrete eksempler fra golfklubber bagefter. Super, tak for det Kasper. Jeg hopper lige ind og tager skærmen her. Måske. Sådan der. Sådan der, og sådan der, og sådan. Yes, så vi skal prøve at snakke lidt om, hvordan man sådan lavpraktisk kommer i gang med communities. Og jeg hopper lige over i Golf for Business. Det ser jo cirka sådan her ud, når I logger ind nu. Det her vores demoklub, hvor jeg kan lege lidt på. Og de fleste af jer ser sådan næsten det samme, som jeg kan se nu i jeres adgang til Golf for Business. I hvert fald hvis I er ansat i golfklubberne. Ude til venstre herude har vi hovedmenuen, og der finder I communities. Hvis det er første gang, I klikker ind på communities, og I ikke har været igennem en opsætning sammen med Kasper eller vores customer succesafdeling, så vil I egentlig møde en skærm, der ligner den her lidt, som vil hjælpe jer med at sætte jeres første communities op. Der kommer sådan en 8-9 forslag til communities, som man bare lige kan klikke af. Vi vil gerne have herreklub, dameklub og sponsorer, og så kan man hurtigt komme i gang. De ting, der bliver foreslået derinde, de fleste af dem står på engelsk. Man kan altid lave teksten om bagefter, så I kan få det på dansk, vil I selvfølgelig. Hvis Kasper allerede har sat noget op for jer, eller CS har gjort det, så vil I se en skærm ligesom den her, hvor I kan se de communities, der allerede er oprettet. Hvis nu der ikke er nogen, eller kun en enkelt, og I gerne vil tilføje nogle flere, så starter man heroppe i højre hjørne, hvor man trykker Create New Community. Det er meget simpelt. I kan oprette lige så mange I ønsker, så det er vejen til at få lavet nogle flere communities. Det her. Vi vil altid gerne have, at man starter med at lægge et billede ind, og lad os lige tage et eller andet her. Vi kan bare lige tage et flot julegolfer-logo. Det kunne være det der.
Sådan der. Det blev ikke godt på hvid baggrund, men vi kører lige med det, så kan I se nissehund i hvert fald. Vælg et billede, der passer til jeres community, mere end mit lille julegolfer her gør. Giv jeres community et navn. Nu laver jeg bare lige demo community. Sådan der. Herreklub, dameklub, hvad end det nu er, det skal hedde. Og så en beskrivelse. Beskrivelsen af den tekst, et potentielt medlem ser, inden de melder sig ind, når de gør det igennem Golfer-appen. Så tænk lige over, hvad der står i den her tekst. Den skal ikke være alt for lang, men det skal også lige forklare, hvad er det giver at være med. Som man lige kan ane herinde i baggrunden. Så for eksempel juniorgruppen, der står, det er en intern gruppe for alle juniorer og deres forældre. Okay, super klart og præcist, hvad det handler om i den gruppe. Demo til webinars, skriver jeg bare lige her. Så allerede inden I opretter communityet, kan I vælge de her privacy settings for communityet. I første omgang, om det er privat eller ej, som Kasper snakkede om, betyder det, om der skal være en lås på at melde sig ind i communityet eller ej. Dem kan man sætte fra starten, og man kan også skjule communityet fra start af, hvis man ikke ønsker, at der nogensinde nogen, der skal opdage, at man har lavet et eller andet bestemt community. Jeg lader lige de her to stå åben for eksempel skyld. Create community, så bliver det oprettet og dukker op herinde bagved. Jeg er jo heldig, at den lige lavede sort baggrund på, så man kan se det hvide tekst, jeg havde fået lavet. Hvis jeg så klikker mig ind i det her nye community, så er der selvfølgelig ikke noget content lige nu. Det viser Kasper om lidt, hvordan er det, I får oprettet det. Der er heller ikke nogen medlemmer. Det skal jeg nok lige gå igennem lige om lidt, hvordan I let får jeres medlemmer ind. Men det er sådan set sådan nu, at jeres medlemmer allerede nu vil kunne finde det her community i appen og begynde at tilmelde sig, fordi jeg lod det stå public osv. Men der er nogle smartere måder at gøre det på, som vi hopper ind i om lidt. Hvis I hopper over på details her, så er det herinde, I sådan lige kan administrere jeres community. I venstre kolonne kan I opdatere sådan de basale informationer. Det er selvfølgelig lave et nyt billede, hvis ikke det skulle være jul alligevel. Skifte navnet og skifte beskrivelsen, hvis I ønsker det. Det er sådan meget lige ud af landevej. I højre kolonne kan I øverst her sætte indstillingerne for, om det er public eller private. Som sagt, så startede jeg det her med, at det var public, så det alle kan lege med. Men hvis jeg nu ønsker, at communityet skal være privat og dermed låst, så trykker jeg bare på hængelås-knappen her. Og så kan I se, så dukker der et felt op, hvor der gemmer sig en kode i. Det er den kode, en bruger skal bruge for at tilmelde sig communityet. Koden bliver automatisk oprettet af systemet. Lige nu er den UOBN for at komme med i det her demo-community. Det er ikke en kode, I selv kan rette på. Men hvis koden den spreder sig til nogen, der ikke skulle være med, så kan I altid trykke Generate New Pin Code. Og hvad end der nu står, hvis man vælger at have det på dansk. Og så kan man lige bekræfte, at det er det, man ønsker at gøre. Og så får man en ny pinkode, 4WSK. Så det betyder, at hvis nu I har fået 20 medlemmer ind, men I finder ud af, at koden er begyndt at sprede sig, og I ønsker altså ikke, at der er andre, der kommer ind og ser, hvad der sker i jeres herreklub-community, så kan I lave koden om. Når I laver koden om, betyder det ikke noget for de medlemmer, der allerede er med i community. Men for det næste potentielle medlem skal bruge den nye kode. Så på den måde kan I ligesom sige, okay, herfra skal man have den her nye kode. Hvis man gerne vil åbne op igen, så trykker man bare hernede, make this community public, og så kan alle lege med igen. Så det afhænger meget af, hvordan det skal være i jeres klub, hvad der er i det her community. Og så kan jeg se, at der lige kom en besked ned i chatten. Hvad så, hvis der allerede er 3, der ikke skal være med? Det viser jeg lige om et øjeblik, hvordan I kan smide folk ud igen, sådan så de ikke kan komme med i communityet. Det kommer lige om et øjeblik. Vi hopper lige den her over i første omgang og kigger hernede på hidden, for det var den anden af de der 2 indstillinger ude i fronten. Altså helt simpelt, om community kan ses i appen eller ej. Og det gælder altså kun for ikke-medlemmer. Når I gør det hidden, kan dem, der er medlem, de kan selvfølgelig stadig se det, for ellers så giver det overhovedet ikke mening, at det eksisterer. Men det er en måde at skjule det på for alle andre end dem, der er medlem. Hvis communityet er skjult, så står der også her, at den eneste måde, man kan komme ind, det er, hvis man bliver inviteret. Det viser jeg lige om et øjeblik, hvordan I gør. Jeg lader lige det her stå åben, fordi det er jo bare en demo. Indstillingen her i midten, den bestemmer, om brugerne kan lave content i jeres community. Vi ser Golf for Business og Golf for Appen som 2 ret forskellige ting. Der er lidt vandtætte skodder imellem de brugere, der er på de her 2 platforme, og det content, der bliver lavet. Alt det content, der bliver lavet over på Golf for Business, det kommer fra klubben
fra communityet, ligesom fra management på en eller anden måde. Ofte fra jeres community manager. Det content, der kommer fra spillerne, det er fra privatpersonen, fra brugeren, fra medlemmet eller fra gæsten, hvem end det er, der er medlem af. Og I kan simpelthen stå fra, hvis I ikke ønsker, at spillerne nede fra app-enden skal kunne lave nye posts i jeres community. I jeres herreklub eller begynderklub osv. giver det jo ikke mening, at de ikke må lave content. Der vil man normalt gerne have, at brugerne de snakker med hinanden. Men hvis det for eksempel er et Greenkeepers Corner, så kan det være, at I ikke er interesseret i, at alle jeres medlemmer render og laver tilfældige posts om en gren, der er knækket og alt sådan noget. Men I vil bare gerne have, at jeres Greenkeeper kan lave posts derinde. Så i det tilfælde vil man fjerne den her med, at det er tilladt. Standarden er, at det er tilladt for jeres medlemmer at lave posts i et community. Så det skal man bare sætte ind og fjerne. Godt, men vi skal have lavet noget content i det her community, og som Kasper han har sagt, så er den bedste måde at gøre det på, det er ved at sige, at der skal være nogle community managers, som skal styre community. Det er ikke jer inde på kontoret, der skal gøre det. Det er dem af jer, der sidder med her i dag, som primært skal være community managers, der skal lave det her content, hvis ikke det faktisk er jeres medlemmer, der står for at lave det. Rejsen til at lave en community manager, den starter ved, at man så skal have en bruger i Golf for Business. Og igen det der med, det er ikke nede i appen, det foregår det her med at være manager og admin, det foregår inde i Golf for Business. Så for at lave sådan en bruger, så skal I starte med at hoppe over i Users ude i hovedmenuen til venstre herude. Her kan I se alle de brugere, der er forvejen, og så skal man tilføje en ny. Vi opretter lige en ny her, der hedder Jakob. Kom, man, hvad er klokken? Den er 13, et eller andet. Det skal selvfølgelig være fornavn og efternavn, det er bare sådan, at jeg kan finde rundt i, hvad jeg laver. Man 13@golfer.com. Det er min e-mail, eller en ny lille demo-e-mail, jeg har lavet. Og så skal I vælge en rolle til brugeren. Og I vil se en liste, når I trykker her, og den er lidt kortere end den, jeg kan se, fordi jeg er admin på hele platformen her. Men I kan vælge mellem to forskellige ting. I kan vælge Community Admin. Den rolle har I selv, hvis I er ansat i klubben. Og I kan vælge Community Manager. Her er det vigtigt, at I kun vælger en af de to. Forskellen på dem er, at admin han kan se alle communities på klubben, skrive beskeder, slette, gøre alt, hvad man vil, og oprette nye communities og nye brugere. Manager kan kun se de communities, man bliver tildelt. Har man begge roller, så bliver systemet helt forvirret, og så ender det med, at man ikke kan se noget som helst. Så hvis I ender i et scenarie, hvor I logger ind, og lige pludselig ikke kan se noget, så er det en gang imellem, fordi man er kommet til at få begge de her to roller. Generelt set, så se det som, admins er normalt dem, der er ansat i klubben, og skal kunne ligesom se det hele. Manager er dem, der er tilknyttet et eller flere af jeres enkelte communities. Vi laver en community manager rolle. Man kan altid rette det bagefter. Det er ikke et stort problem. Man skal bare lige vide, at man skal prøve at lave kun en af de to. Jeg laver den her rolle, trykker create, og vi kan se her, at den her fine nye bruger bliver oprettet. Og ligesom da I blev oprettet i Golf for Business, så modtager jeg nogle mail et eller andet sted over i mit mailsystem, men kom der. Så jeg modtager en mail, der ser sådan her ud. Det er præcis som det plejer. Den vil jeres community manager modtage, og de skal sætte et password. Og det gør vi lige her. Sådan der. Helt simpelt, bare lige for demoens skyld. Sådan. Og så skal jeg lige finde ud af, hvad det var for en mail, jeg fandt på her. Den er der. Sådan. Ind med e-mailen og ind med passwordet. Så det her vindue er det, jeres community manager ser. Så kan jeg logge ind, og kan se, at det er en meget mindre version af Golf for Business. Man har kun lige communities og support, man kan se ude til venstre herude. Hvis ikke man har givet community manager nogle specielle communities endnu, og det har vi ikke gjort endnu, så kan community manageren se det hele. De vil ikke kunne komme igennem opretflowet heroppe, men de kan se alle jeres communities fra starten af. Men nu ønsker vi, at den her managerrolle, jeg lige har lavet, kun skal kunne se demo community. Så jeg hopper lige over i den her version af business, hvor jeg er community admin. Går ind på mit community. Går ind i detaljer. Skal jeg lige refresh, så den får med, at Jakob er blevet oprettet her. Nu kan I se hernede, at under available står den her nye bruger, jeg lige oprettet. Det var den, vi så over i det andet vindue. Den skal være community manager her, så jeg trykker på plusset her, så hopper brugernavnet op under current managers. Og nu er Jakob Comman 13 community manager på det her ene community.
Så hvis jeg hopper over i business, hvor Jacob Kommann, han er logget ind og trykker refresh, så kan han pludselig kun se det her i en community. Så på den måde kan I lave 20 forskellige community managers, putte dem ind på de 10 communities, hvor det giver mening. Man kan godt være community manager på mere end et community, og så kan de kun se det. Jacob, demoen her, han kan ikke se herreklubben, dameklubben. Han kan kun lige se det her demo-community, som skal bruges for eksempel til golfens dag i weekenden. Det håber jeg giver mening for jer. Ideen er jo, at I kan uddelegere ansvaret til nogen, som kan logge ind i Golf for Business og bruge de communities, de skal have, men ikke se resten af Golf for Business platform. Yes, det var den der community manager. Og hvad er så det, community manageren skal ind og have gjort? Eller I selv, afhængig af, hvad vedkommende har adgang til. Vi skal have hældt nogle medlemmer ned i jeres community. Og som vi har sagt et par gange, jamen, så kan medlemmerne finde jeres community direkte i appen og trykke, at de gerne vil deltage i communityet. Hvis det er public, jamen, så kan de bare være med. Og hvis de har koden, kan de komme ind, hvis det er et privat community. Men den hurtigere måde at få noget liv ind i sine communities på, det er selvfølgelig at importere nogle medlemmer, sådan så I kan komme godt i gang. Og det har vi gjort nemt herinde. Man trykker på Import Community Members. Så skal man finde en CSV eller en Excel-fil, hvor man har sine medlemsinformationer, og trykke Open på den. Og hvordan skal den fil så se ud? Jamen, den skal cirka se sådan her ud. Vi kan lige hoppe derover. Det er ønskescenariet, det her. Der er nogle kolonner her, og de vigtigste 2 kolonner for os, det er et navn og en e-mailadresse på brugeren. Vi vil selvfølgelig også rigtig gerne have medlemsnummeret, men det er ikke et krav til, at importet kan fungere. Fordi det kunne også være folk, der kom til golfens dag, som endnu ikke er medlem, de skal også kunne komme ind i et community. Eller forældrene til alle jeres juniorer, som ikke spiller golf, de skal også kunne komme med i et community. Så medlemsnummeret er ikke et krav, men det gør selvfølgelig nogle ting lidt smartere inde i platformen. Vi kan også importere handicap, fødselsdag og køn, men de er heller ikke nødvendige for, at tingene de fungerer. En ret vigtig ting er, at filen er ren. Og det betyder, at første række heroppe, det er kolonnenavnene, ligesom en helt standard Excel-fil, og så kommer spillerinformationerne nedenunder. Vi ser meget ofte, at hvis I eksporterer noget fra Golfbox, så ser filen sådan nogenlunde sådan her ud. Så har Golfbox gjort det svært for os andre, ved at smide nogle andre informationer op i toppen af filen. Og det bliver vores importer altså fuldstændig forvirret over, for den tror, den skal importere en kolonne, der hedder klubmedlemmer, og det første medlem hedder Golf Demo Klub. Og så kommer der nogle blanke linjer, og så siger den, nu er vi færdige. Så det vil sige, at importet det fungerer bare ikke. Så hvis jeres fil ser sådan her ud, tjek den lige inden I trykker import, så gå ind i den, og så slet lige de øverste 4 her, Elite Rows, og så er filen lige pludselig super brugbar til at lave et import. Så tjek lige det, inden I kører jeres import, ellers så bliver det her vindue ret forvirret. Herinde i vores importer, inden I Golf for Business, der gør vi automatisk det, at de kolonnenavne, I har lagt ind, som vi kan regne ud, hvad er, dem eller markerer vi automatisk. For eksempel e-mail i det her tilfælde. Min kolonne over i Excel-filen, den hedder også e-mail, så den har automatisk fundet ud af, at det er de her adresser, der skal importeres som e-mail. Vores importer leder efter en kolonne, der hedder name. Det var der ikke en kolonne, der hed, så den skal man selv vælge ud til venstre her. I min fil hedder den spillernavn. Og når jeg vælger den, kan jeg se, det ser fuldstændig rigtigt ud. Det er de navne, jeg forventer, jeg skal til at importere. Vi leder efter union number. I min fil hedder den medlemsnummer, så ser det pludselig også rigtigt ud. Handicap var der allerede. Der var ikke en kolonne med køn, og der var ikke en kolonne med fødselsdag, så den behøver vi slet ikke at forholde os til. Hvis I ikke vil importere handicap, kan man også bare fjerne fluebenet herover. Det er sådan set lidt livet af det. Når I har forbundet de her kolonner til vores felter, så kan man lige trykke flueben hernede, og det betyder bare, at I en gang på den her import bekræfter, at I har tilladelse til at importere de her mennesker. Det er noget GDPR. Det skal der bare være styr på. Så der er bare sådan lige en manuel bekræftelse på, at I har fået lov af de her mennesker til at sende deres data ind i vores platform. I den aftale, vi har mellem os og klubben, er der jo noget Data Processing Agreement, som det hedder med et fancy ord, som er en del af vores Terms of Business, og det sørger for, at der er styr på det. Vi skal bare have, at I siger, I har fået lov. Så trykker man upload,
Og så bliver man spurgt, om man vil sende en e-mail til de her brugere her. I langt de fleste tilfælde vil I gerne det. Og vores system går så ind og kigger på hele listen af brugere i jeres fil. Det siger, at dem, der har en golfforbruger i forvejen, de får en mail om, at de er blevet en del af det her community. Dem, der ikke har en golfforbruger i forvejen, altså på deres e-mail eller medlemsnummer, de får en lidt anden mail, hvor der står, at de skal downloade og oprette en bruger først, og så kan de blive en del af det her community. Det står systemet selv for. Det skal I ikke bekymre jer om. Den sender bare en mail til alle brugerne. Jeg trykker yes her, og så får jeg nogle af 20 e-mails, fordi alle brugerne her er nogen, jeg har lavet som demo. Yes, den kommer herover, og jeg får det vælter ind med e-mails over i min indbakke herover, og vi kan se listen af de importerede brugere her. Så det er ligesom jeres overblik. Det interessante her er, at I kan se, at langt de fleste står som invited, og det er de her falske brugere, jeg bare har oprettet inde i mit regneark. Så der kommer ikke til at ske noget med de her brugere. På 2 af brugerne står der OK, og det er 2 brugere, som havde en golfer i forvejen, og det er tilfældigvis lige Kasper og mig. Så systemet har set, at vi har altså en golferbruger i forvejen, så vi er bare blevet en del af det her community med det samme. Vi skal ikke gøre noget, vi er bare en del af det. Alle de andre, fordi det er falske brugere, ville skulle oprette sig. Så den splitter ligesom jeres medlemmer op i 2 kategorier der. Og efterhånden, som de inviterede brugere trykker på linket i mailen, opretter en golferbruger og logger ind med deres e-mail og medlemsnummer, så vil de skifte fra gul til grøn herinde helt af sig selv. Det styrer systemet ligesom for. Så længe man står på listen her, så kommer man ind i communityet, når man på et tidspunkt endelig opretter sin bruger i golfer. Hvis I så hen ad vejen, og det kommer lidt hen til det spørgsmål, der kom derovre lige før, hvis for eksempel Anders her, han uden at have lavet en golferbruger, melder sig ud og ikke længere skal være en del af det her community, så kan man trykke på fluebenet herover og fjerne invitationen af Anders. Så når han engang bliver medlem i en anden klub og laver en bruger med sin e-mail, så står han ikke længere i jeres liste og bliver ikke længere en del af jeres herreklub community. Så på den måde kan I sørge for, at de ikke kommer ind. Hvis så Kasper melder sig ud, eller af alle mulige andre årsager ikke skal være en del af communityet, men han er blevet medlem, så kan I trykke på prikkerne herover i stedet for, og så bare trykke klik, så bliver han smidt ud. Så er han væk. Så scenariet, hvor han har fået koden af en kammerat og er kommet med i communityet, I ændrer koden, og Kasper skal ikke være med. Det er på den måde, I så får Kasper ud igen. Som man måske så kan man også vælge at bande et potentielt medlem, og det betyder, at hvis Kasper nu rendte hen og spurgte sine kammerater om at få den nye kode, og komme ind igen, og I blev træt af, at I skulle skifte kode hele tiden, så kan I i stedet for at vælge ban, så bliver han stående i listen her som en bandet bruger, og så vil han ikke engang med koden kunne få lov at komme ind igen. Så bliver han dog permanent i jeres liste, men man kan ligesom lave sådan en filter her og lige se dem, vi eventuelt har bandet. Man kan selvfølgelig også fjerne det her ban igen, sådan så jeg nu, i eksemplet her, er medlem igen. Så det kan I styre fuldstændig, og det er kun community manager og admin, der kan det her. Spillerne ser aldrig hele det her interface her, og hvordan man får brugere ind og ud. Hvis I så har importeret 47 medlemmer til en eller anden gruppe, og der kommer et 48. medlem, der skal være med, så er det lidt besværligt at skulle trække listen ud af Golfbox ind og ordne Excel-filen, så den kan bruges, køre et import og alt det her. Så har vi lavet det sådan, at I bare kan trykke Add Members her, og så får I egentlig muligheden for bare at oprette nye brugere her. Sådan der med et medlemsnummer, handicap, fødselsdato, de er jo alle sammen frivillige, ligesom de var i importet. Tryk Add, så bliver der lavet en liste herover, og så kan I igen vælge, at de brugere, der står i den her liste, skal importeres. Så hvis der lige kommer 2 mand ind ad døren, der rigtig gerne vil være med i jeres Golfens Dag community, hvor de får at vide, at de får gode tilbud på at blive medlem, eller hvad det nu måtte være, så kan man lige hurtigt gøre det, i stedet for at man skal igennem hele det her lange import flow. Save, send en mail til den her, og så er den en del, den står her, en del af at være blevet inviteret. Og der dukker en mail op herovre. Vi kan se, den kom der. Der er kommet mange, fordi alle de her, det var jo alle mine mailadresser. Allersenest den nye, jeg lige lavede, den kom der. Velkommen til.
Du er blevet inviteret til at være en del af det her community. Du skal bare downloade appen, osv. osv. Det gør systemet af sig selv, sender de her e-mails til jeres brugere. Så den letteste måde at få de her brugere ind, det er simpelthen at køre det her import på community, så får de en e-mail, og så kan de blive en del af samtalen med det samme. En ting, som man lige kan huske, det er, at vi faktisk har bygget en importer herover i menuen, som gør det samme, som er en generel invitation til at bruge Golfer. Det er ikke til et specifikt community, men det er bare til at downloade appen i det hele taget. Så det anbefaler vi faktisk, at I gør her i sæsonstart. Trykker herover, så kan I se, vi har leget lidt, og der er nogle stykker inde. Men præcis på samme måde kan I vælge filen over alle jeres medlemmer og sørge for, at de alle sammen er informeret over, at Golfer faktisk er en app, I gerne vil have. Yes. Jeg tror, det var vejen rundt om lave en community manager eller flere, importere nogle medlemmer, og så vil Kasper vise, hvordan I får lavet noget content, de faktisk også kan interagere med. Der er vist et spørgsmål, inden vi hopper over til Kasper. Michael? Check Greenkeepers Corner. Jeg synes, ideen er helt vildt fed, og det er jeg sikker på, at resten af dem, der sidder med der, også tænker, Greenkeepers Corner, det lyder fandme spændende. Så nu er sæsonen, den starter, og så henter jeg alle medlemmerne fra Golfbox, og jeg laver den gode import, og alt det spiller. Livet er et godt sted at være. Så jeg importerer de her 914 medlemmer ind, og nu er de alle sammen med i Greenkeepers Corner. Det er jo lækkert. Ja. Men fordi vi er sygt gode nede i Haderslev, så har vi jo fået 45 nye medlemmer i løbet af 3 måneder. Hvad så? Skal jeg så manuelt ind og finde de her 45 nye medlemmer, og næste år, så er vi endnu bedre, så der finder vi 130 nye medlemmer. Skal jeg så hele tiden manuelt finde de her nye medlemmer til Greenkeepers Corner, som jeg vil jo helst have, at alle medlemmer er med i communityet Greenkeepers Corner. Det synes jeg jo giver mest mening. Ja. Lige nu skal du vi har ikke nogen adgang til jeres medlemsliste fra Golfbox af. Det har de ikke på mange forespørgsler ville give os. Så det er et spørgsmål om, at I alle sammen lige efter det her, så skriver I en mail til Andreas at bedst, at I vil helt vildt gerne have, at Golfer kunne få et live-sync af jeres medlemsliste. Så gør vi det så gerne. Men det er ikke lykkedes os endnu at få den her. Det er et spillerdata, vi kan trække. Det er per spiller, der har givet os lov over ved DGU. Så derfor kan vi ikke det. Hvis vi kunne, ville vi rigtig gerne. Men lige nu, der er det en kvartals månedlige, eller hvad det nu er, opgave at sige, nu går jeg lige og trækker de nye medlemmer, der er kommet, og importerer dem. Du kan selvfølgelig lade communityet stå åbent, og sørge for, at alle de nye medlemmer bliver informeret om, at det eksisterer, så de bare selv kan melde sig ind. Men vi har ikke en adgang til en medlemsliste nogen steder inde ved Golfbox, desværre. Vi vil rigtig gerne, men de er meget protektionistiske, tror jeg vil kalde det. Modtaget, tak. En lille tilføjelse, det er, at du behøver ikke gå ind og finde specifikt de 45 medlemmer og lægge dem til, Michael. Du kan trække hele listen på alle medlemmer på det tidspunkt, du gør det, så, som Jakob sagde, en gang om måneden, eller en gang i kvartalet, eller hvor tit du nu synes, det er nødvendigt, for at det er live nok. Og så vil vi kunne genkende de medlemmer, vi allerede har inde, kontra de medlemmer, vi ikke har inde. Så det betyder, at de medlemmer, der har inde, de får godt en besked, men det er bare, det går mega godt i Greenkeepers Corner, hop ind og kig, hvad der sker. Men alle de nye medlemmer, de får den her invitationsmail, så det er ligesom 2 forskellige e-mails, der kommer ud. Det forstår jeg godt, det du siger, men jeg er næsten overbevist om, at hvis man i en klub gør det her, lad os bare sige 10 gange om året, altså hver måned lige laver sådan en opdatering, så kunne det godt være, at der var nogle medlemmer, der blev anelse træt af, at de gang i måneden fik at vide, kæft, det går godt. Nej, jeg er ikke sikker. Men jeg føler, det er fedt, og tak. Okay, over til dig, Kasper. Jeg overtager skærmen, hvis du hopper ind, så kører det. Så kommer vi ind her, og nu vil jeg prøve at vise nogle helt konkrete eksempler fra nogle rigtige golfklubber rundt omkring i Skandinavien, både lidt i Danmark, lidt i Norge og lidt i Sverige. Og vi begynder lige i Danmark, hvor vi skal til Fredensborg Golfklub, og Fredensborg Golfklub, de har valgt at anvende communities primært til nybegyndere. Og I kan se, at de har både lavet en til nogle af udvalgene, kaninudvalget generelt, hvor de kan kommunikere,
Og så har de ellers kørt hårdt på med kvinder og golf. Så det vil sige, de her begynderhold, der kun er til kvinder, hvor de kan gå på nogle lukkede hold. Og de har lavet 2 hold i 2025. Et, der hedder kvinder og golf for alle dem, der deltog i kvinder og golf, og så også et for alle hjælperne, altså dem, der hjalp de her nybegyndere sikkert igennem. Og det her community, det blev en stor succes, og de har allerede nu oprettet de første 2 hold af kvinder og golf i 2026 inde i golfer-appen, så de kan kommunikere. Og I kan se, de har altså kommunikeret om lidt af hvert herinde, og der er kommet rigtig, rigtig mange posts og rigtig mange kommentarer. Et godt eksempel på et post, det er, at community manageren Kirsten her, hun har sendt et post ud med et fint billede og invitation til at deltage i et hyggearrangement den 9. september kl. 18.30. Og så kan I se, så har deltagerne i Kvinder og Golf ligesom kunne kommunikere omkring det efterfølgende og melde sig til og sige, skal vi køre sammen og så videre og så videre. Et andet godt eksempel her, det er, at Jane her, hun har sendt en besked ud her den 25.8. Hej, er der nogen, som har lyst til at spille på onsdag kl. 18.50 efter onsdagstræning? Og så kan I se, så har hun ligesom kunne få svar fra nogle af de andre deltagere på det her hold. Og som jeg sagde, det smarte ved at have community omkring et begynderhold, det er jo, at forskellige instanser i klubben kan være managers og kan hjælpe med at vejlede og svare begynderne, men altså også, som I kan se, at begynderne kan kommunikere internt og finde det her fællesskab i golfklubben fra starten af. Fredensborg har selvfølgelig ikke valgt at lukke det her community ned, fordi alle dem, der var med på begynderhold, de er stadigvæk med i community, så de kan stadig kommunikere internt, men det kan være hen ad vejen, at de skal have det hele slået sammen til noget, os der startede til golf i 2025, eller hvad der nu giver mening for Fredensborg. Et andet eksempel, det er Grimstad Golfklub op i Norge. De har lige præcis lavet den her Greenkeepers Corner Community, og de har altså lykkes med at få 1200 medlemmer ind i det her community. Det er ganske godt, så det er alle deres medlemmer, der er kommet ind og blevet med. Og I kan prøve at se, der er altså rigtig, rigtig mange fine indlæg om lidt af hver. De startede med et indlæg, der fortalte om alt det her, de kunne tænke sig at bruge community til, og så er det ellers bare gået slag i slag. Første klipning af greens i år. Nu vil vi til at bruge dagens hulplacering i golfer-appen, og vi har fået nye robotklipper og alt, hvad der ligesom foregår omkring golfbanen. Og jeg vil gerne lige prøve at vise, hvad det er medlemmerne så ser i det her community. Så hvis jeg lige går ind i appen, fordi jeg er så privilegeret, at jeg er medlem, så kan I se, at hvis vi nu for eksempel lige tager det opslag her med rulning af greens, så kan de se et billede af, at de er ved at rulle greens, og en lille beskrivelse af hvorfor, og så kan medlemmerne altså kommentere. Og så vil jeg godt have lov lige at tage det her som et generelt eksempel. Der er mange, der er lidt bekymrede for, når man giver medlemmerne en stemme, og de får mulighed for at svare på noget, der kommer fra klubben. Og det er jo en bekymring, der tit kommer fra sociale medier, hvor folk godt kan være en lille smule hårdere i filten. Men nu har vi arbejdet med communities i et helt år, og det her, det er altså det generelle billede, vi ser, at det er tommel op, det er klapsalver, det er glade mennesker, der er i de her communities, så der virker altså generelt til at være en rigtig fin stemning omkring det. I kan se fuldstændig samme billede, hvis jeg tager den her, om nu vil vi til at bruge dagens pinposition, så kan I se lutter glade mennesker, der kan interagere og kommentere på opslaget. Vi går lige tilbage her til det næste eksempel. Det er vi i Danmark, det er Kokkedal, og de har i høj grad valgt at bruge det til sådan sportsgolf, både for junior og for voksne, hvor I kan se, at de har oprettet deres superveteraner og deres veteran førstehold og senior plus 50 elite, og så har de altså lavet nogle forskellige juniorgrupper, som de vil til at i gang med. Det er noget, de starter op nu, men det er altså det, de har besluttet sig for at bruge communities til, i hvert fald i første omgang, fokusere på den spillerdel. Og det er jo det, så er så smukt ved det. I kan gøre det her fuldstændig, som det passer jer, og oprette de grupper, der passer til netop jeres klub. Men her vil de lave al information til juniorerne, og hvert enkelt elitehold får ligesom deres egen lukkede gruppe, ligesom I måske vil kende det fra en Facebook-gruppe i dag, hvor de kan kommunikere. Fordelen her er bare, at der ikke er nogen, der kan have en politisk holdning til, at man ikke vil have golfer-appen, hvor der er rigtig mange mennesker efterhånden, der ikke ønsker at være en del af Facebook. Vi går lige videre til en lille bitte norsk klub, der hedder Vesterålen Golfklub. Og de har faktisk lukket deres hjemmeside ned, stort set, og valgt at køre al deres kommunikation til medlemmer gennem communities. Og de har for eksempel her lavet en dugnadsgruppe. Det kunne vi oversætte til dansk, så ville det være en frivillig gruppe, hvor
De skriver ud om, hvornår der arbejdes frivilligt på banen, og hvilke opgaver der ligger, og så simpelthen spørger medlemmerne, hvem kan komme og deltage. Og du kan se her, det er blevet beskrevet alt det, der skal laves, og så kan medlemmerne hernede melde sig på, at de kan deltage eller ikke kan deltage. Og igen kan I se, der er en fin liste af medlemmer, både nogen, der er inviteret, og nogen, der allerede er medlem, så man ved ligesom, hvem det er, man kommunikerer med i den her gruppe. Sidste eksempel, jeg vil vise, det er en stor norsk klub, der hedder Holsmark, som har lavet lidt af hvert. De har lavet en herreklub, hvor der er 800 medlemmer, og en dameklub, der er lidt mere beskeden med 98 medlemmer. Så har de lavet noget, de kalder turneringskomiteen. Så lad os kalde det vores turneringsudvalg her i Danmark, hvor det er her, de informerer alle medlemmer i golfklubben om turneringer, og det er her, de sender ud. Nu er turneringen lagt i Golfbox. Tryk på det her link for at tilmelde jer, og I kan se her har vi påmelding til åben. Påmeldingen er åben til både KM Single og holdmatch i 2026, og jeg vil bare lige prøve at vise, hvordan det samme opslag det så ser ud inde i Golfer her. Så hvis jeg lige går ned på den her turneringskomité, så kan I se, at der er et fint billede af nogle pokaler, og så er der link til tilmelding, hvor man så kan sige, at jeg skal være med i single-matchen. Så trykker jeg på det link, så åbner det direkte op i Golfbox turneringsmodulet, og så kan man melde sig på turneringen. Så det er altså rimelig enkelt at arbejde med det her, og mulighederne er lige præcis det, som I ønsker at gøre dem til. Nu mens jeg er inde i mit community feed her, så kan I se, at jeg er jo medlem, som det er lige nu, af 5 forskellige communities, tror jeg. Og I kan se, hvis man er medlem af flere, så ligger de op og ned, og I kan selv vælge den rækkefølge, de skal ligge. Her kan man ligesom organisere sit community feed. De fleste vil nok ikke være medlem af 5 grupper, men det er bare for at vise det. Og er der så flere opslag i en gruppe, så ligger de altså i kronologisk rækkefølge den her vej, så man ligesom kan gå tilbage og se alle de opslag, der er kommet tidligere. Nu vil jeg gerne være medlem af en gruppe i appen, og vi har lavet i vores demoklub her nogle forskellige grupper. I kan blandt andet se den gruppe, som Jakob han lavede før, det her demo. Den er lidt langsom, min app her. Det her demo-community, som Jakob han lavede før, hvor man kan blive medlem. I kan se, at vi har en her, der hedder Golfers of Golfer. Og der kan I se, at det er en privat gruppe. Så hvis jeg forsøger at trykke deltage på den, så får jeg at vide, du skal have pin-koden af community manageren for at kunne komme ind i den her gruppe. Nu prøver jeg at gå hen. Jeg vil gerne være medlem af herreklubben Golfer, og derfor så trykker jeg deltage på det her community. Så det er altså også en måde, jeres medlemmer kan komme ind i gruppen på, og noget man kan fortælle, når der kommer et nyt medlem. Vi vil anbefale dig, at du melder dig ind i den her gruppe og den her gruppe, hvis ikke man ønsker at lave import. Nu er jeg medlem af gruppen, og jeg kan gå ind og se de opslag, der allerede er lavet, og i det her tilfælde er der så ikke nogen opslag, fordi det er en helt ny gruppe. Hvis jeg trykker mig ind på gruppen, så kan jeg her i midten se, hvem der er medlemmer. Og det kan jeg se, at vi er en lille eksklusiv flok af medlemmer, som alle sammen arbejder ved Golfer. Og hvis jeg går op på det lille tandhjul heroppe i toppen, så kan jeg faktisk få lov at vælge, hvilke typer af pushbeskeder jeg gerne vil have. Man kan få push, når der kommer et post fra klubben, altså fra community admin eller community manager. Man kan også få en pushbesked, hvis der kommer post fra medlemmerne, altså for eksempel Henning, der gerne vil ud og spille golf i eftermiddag. Man kan få push, hvis der kommer kommentarer på ens egne medlemsposts, og man kan få push, hvis der kommer svar på ens egne kommentarer. Så der er altså nogle forskellige muligheder for at vælge det til og fra på de enkelte grupper, man er en del af. Nu går jeg lige over i Golf for Business, og så vil jeg prøve at lave et indlæg i det her community, og I kan se, at den ligger her, vores golfer, herreklubben Golfer Community. Her kan jeg også se de her medlemmer og importere, som Jakob viste jer lidt tidligere. Hvis jeg trykker her, hvor der står post, så kan jeg trykke ny post her. Så kan jeg lægge et billede op, og i det her tilfælde, der lægger jeg lige et billede op af nogle glade mennesker, der skal til pizza-aften på golfklubben, eller på herreklubben her. Jeg skriver her, fællesspisning på torsdag. Husk at tilmelde jer på dette link. Det var et meget simpelt post det her, så vi linker lige til vores hjemmeside, så der kan man altså tilmelde sig. Det er et glimrende arrangement. Så et meget, meget simpelt post, og jeg trykker afsted med den,
og så får alle medlemmer af Herreklubben Golfer altså en pushbesked på telefonen. I kan se her fællesspisning på torsdag. Husk at tilmelde jer på dette link. Og så kan jeg åbne den op og helt enkelt trykke på tilmeldingslinket og åbne det op og komme ind på Golfers hjemmeside i det her tilfælde, men det vil jo så være et link til den tilmelding, I har lavet. Som I kan se, så kan medlemmerne altså også kommentere på det her. Jakob, han har allerede kommenteret, at det bliver lækkert. Så kan jeg også lige skrive, super idé. Vi glæder os. Og så fungerer det på den måde. I kan se, det er sådan mere eller mindre live chat, vi har gang i herinde, så det går altså ret stærkt med, at man ser nye kommentarer. For sjov, kan du så ikke lige prøve at skrive et svar på min kommentar, Jakob? Så kan I lige prøve at se, hvad der sker, når nogen svarer på ens egen kommentar herinde. Så I kan se, at jeg fik en pushbesked igen nu, hvor Jakob han spørger, om jeg vil køre med. Og det svarer jeg selvfølgelig til Jakob. Gerne. Nu. Jeg skal lige ind her og se hans svar. Der. Så jeg kan altså se Jakobs svar, og så kan jeg svare retur. Det vil jeg gerne. Og så får Jakob en pushbesked retur på sin telefon. De sidste par pushbeskeder her, dem får alle de andre medlemmer i gruppen ikke, men kun mig og Jakob, fordi det ligesom er vores tråd, vi har gang i, så generer vi ikke alle de andre medlemmer med en hel masse forskellige pushbeskeder. Hvis jeg lige går over i Golf for Business igen, så kan I se, herover der kan jeg se det post, jeg lavede før. Men jeg kan også se de kommentarer, der er kommet, og jeg kan se kommentarer på kommentarer osv. osv. Her kan jeg skrive et svar som community manager, og det gør jeg heroppe, hvor der står, at jeg kommenterer som Herreklubben Golfer. Så kan jeg skrive, drenge, vi glæder os til en hyggelig aften. Sådan der. Og når jeg så kommer over i appen igen, så vil I se, at den kommentar, der er kommet hernede, den er ikke kommet fra Kasper, den er kommet fra Herreklubben Golfer. Hej drenge, vi glæder os til en hyggelig aften. Hvor når jeg kommenterer, så står det som Kasper Lundgaard Jacobsen, fordi det er mit navn i appen. Så det er ligesom den grundlæggende idé. I kan se her, der kan der også komme svar på kommentarerne fra Golfklubben. Så enkelt er det ligesom at styre den her del. Jeg vil lige prøve at lave et member post også, så I kan se herinde i mit community feed, der har jeg mulighed for at lave et nyt opslag. Så nu er det altså mig som medlem, og ikke som community manager, der skriver. Så jeg kan gå ind her, så kan jeg tage et billede ved at trykke på den her, og det kan jeg så ikke få lov til lige nu, fordi jeg deler skærmen på min telefon. Men hvis jeg trykker på det lille kamera, så vil jeg kunne tage et billede af mig selv, hvis det var det, eller vælge et billede fra kamerarullen på telefonen. Så kan jeg skrive en overskrift, spil i eftermiddag. Hej alle. Nogen, som vil med på 9 huller klokken 15. Og den får lige noget golf her, så kører det. Og så kan jeg trykke udgive, og så bliver der fuldstændig som før sendt en pushbesked ud på telefonen til alle medlemmer af Herreklubben. I kan se her, Herreklubben Golf og spil i eftermiddag. Hej alle. Og på samme måde som før, så kan folk også kommentere på det her opslag og svare mig. Og jeg fik lige en her, yes, lidt koldt, men ok, og han er allerede derude, og det bliver mega godt. Så det er altså super, super enkelt. Mads Holm, han burde egentlig have siddet på vores kontor og arbejdet, men han har valgt at tage ud og spille golf. Det er så sådan, det er. Så enkelt er det altså for medlemmer at lave et memberpost her. Og I vil, hvis jeg lige går over i Golf for Business, så vil I kunne se her, at som admin kan jeg også se det medlemspost, der er kommet, og jeg kan se kommentarerne, der er kommet på medlemspostet. Og på samme måde som før, kan jeg også som admin kommentere på et medlemspost. Lad os lige prøve her til allersidst at vise, at det er også muligt at styre debatten, hvis man har brug for det, så man har mulighed for at slette en kommentar, hvis der er nogen, der har skrevet noget upassende, og man har også mulighed for at slette et helt opslag, hvis det skulle være nødvendigt. Så jeg prøver lige at slette opslaget her, og lige med det samme, så vil det også være væk inden fra appen. Jeg tror vist nogenlunde, det dækkede vores demo af, hvordan man anvender community sådan i praksis.
Så her til slut, der vil jeg lige lave en lille opsummering her med vejen til succes. Så når I skal i gang med communities, så vil vores bedste råd være, at I laver minimum et klubdrevet community. Det kunne for eksempel være Greenkeepers Corner, nyheder om banen, altså et community, hvor alle medlemmer kan komme ind i. Det kunne også være et community, I kaldt medlemsforum, eller noget helt andet, som passer til jer, shoppings community eller restaurantens community, men nogle ting, som det ligesom er klubben, der driver, og klubben, der styrer, så man har en undskyldning for at få alle medlemmer ind i et community fra starten. Udover det, så anbefaler vi, at alle de undergrupper, I ligesom laver, herreklubben, dameklubben osv., kun opret de grupper, hvor I ved, hvem der skal være community manager, og vær sikker på, at den person har set det her webinar, eller er blevet uddannet af en fra vores kundeservice, eller hvad det nu måtte være, så I har en dedikeret community manager, der kan lave noget content og styre debatten. Så fungerer det helt fantastisk, men hvis ikke man har det, så dør det ligesom lidt så stille, og der sker ikke så meget. Opfordrer jeres medlemmer til at sige ja tak til pushbeskeder. Hvis de nu har downloadet Golfer for længe siden, kan det sagtens være, at de dengang har sagt nej til push. Få dem lige til at slette appen, download den igen og sige ja tak til pushbeskeder, så I er helt sikre på, at de får pushbeskederne. Som I så, kan de jo selv styre, hvilke pushbeskeder de vil have, når de er inde i appen, men de er altså nødt til at sige ja helt ude på systemniveau for at kunne få dem i det hele taget. Og den sidste ting, forklar medlemmerne, hvorfor I laver communities. Hvad er ideen? Hvad er det, de får ud af det? Og så sørg for, at de bliver uddannet i, hvad de kan. Sørg for, at de ved, at de kan skrive kommentarer. Sørg for, at de ved, at de kan lave de her memberpost. For det er altså ikke sikkert, at medlemmerne de opdager det helt af sig selv. Hvis I følger de simple råd, så kan communities kun blive en stor succes hos jer, og så vil vi glæde os til at følge jer, når I skal i gang med det. Så er vi nået til det aller sidste slide i god tid på vores webinar her. Så hvis der er nogle spørgsmål, eller gode idéer, eller tanker, så kan I komme med dem nu. Og ellers så slukker Jakob for optagelsen lige om et øjeblik, så kan man også få lov til at stille spørgsmålet off-camera, hvis det passer en bedre. Jeg tror, vi har snakket så meget, Jakob, så der ikke er nogen. Jeg tror også, vi har dræbt den i dag. Der står også i mailen, at det vil tage cirka en halv time, så det er meget flot, at vi har holdt det på 54 minutter, synes jeg faktisk. Det er perfekt. Jamen ved I hvad, alle sammen, hvis ikke der er nogen spørgsmål, så vil vi sådan for det officielle program sige tusind tak for i dag, og tak fordi I var med. Vi sender som sagt den her optagelse til jer bagefter, så I kan gense den, eller sende den videre til andre i klubben. Tak for i dag.